Hej så sammen, velkommen til den video. I dag skal vi spille noget Minecraft igen nu. Det er inde på serveren igen, inde på HardPvP. I dag skal jeg lave nogle celler. Jeg tænker, at vi skal rykke den her celle en tak. Så der også kan komme til at være en celle her. Så jeg tænker, at der kun skal være sådan der. Ja, det gør vi. Hvorfor gør jeg egentlig det der? Hvor er jeg så pisse dum, ja. Men ja. Her i dag, der er det tirsdag. Jeg ved godt, at det bliver lidt af en... ja, lidt af en episode, fordi det kommer til at være 2 episoder, den her, tror jeg. Så det er det part 1. Så herover skal vi også have lavet sådan en celle. Men først laver vi en celle her. Okay. Så tænker jeg bare lidt, vi gør sådan her. Ja, det er så... Så gør vi sådan her. Så der ikke er nogen derhen. Så sætter vi sådan der. Vi rykker den en mere. Så der. Jeg ved ikke helt, hvor stor en normal celle skal være. Jeg tænker sådan lidt på den her højde. Og så lidt med... der er noget der, det skal laves her. Og jeg ved godt, det ikke bliver sådan nogle store celler, men det bliver der nogen, man kan leve i. Det bliver sagt størrelse det her. Så først så sætter vi lige en iron door. Sådan der. Og skal det være en tak mere? Det synes jeg. Ja, det er lidt bedre plads. Så skal vi også slå væggene. Og når man kommer ind, så kan man skrive skråstreg ulovligheder, så man kan... Og hvad det hedder. Så man kan se, hvad der er ulovligt. Ja, selvfølgelig kan man det. Så faktisk kan man... jeg kan lige hurtigt skrive skråstreg warps her. Så kan jeg lige hurtigt se, hvad for nogle man kender. Man skal skråstreg warp B, altså det, hvis man er B, så kan man skrive skråstreg parkour, så kommer man hen til parkour, skråstreg ulovlighed, så kommer man hen til de ting, som der er ulovligt. Jeg tænker sådan lidt, vi skal gå lidt opad her, så vi kan lave en farm deroppe.
Del A. Jeg tænker sådan 2 op, ja. Jeg sætter et der. Oh god, det havde jeg glemt. Jeg ved ikke lige, hvor stor farmen skal være. Så jeg tror, vi laver det... Så stort her. Der kommer kun til at være én farm. Ved du godt, det kommer til at være lidt indelukket, men fuck det nu. Og lige så snart man køber cellerne, så er der allerede blevet sået noget. Men jeg skal lige hurtigt have nogle af mine venner til at... eller Iron. Nej, ikke Iron, det er ikke det. Det er ikke det, de hedder. Heller ikke det. Røv. Sådan der. Der skal selvfølgelig også være noget vand. Der sætter vi bare en der og en der. Ja. I må selv lige hurtigt fjerne nogle fakler, hvis det bliver alt for lyst. Skal vi lave det sådan her. Så er en der. Sådan der. Så er faktisk den ene celle lavet, så skal der bare lige hurtigt sætte nogle chests. Det er ikke sådan, man står til det. Heller ikke sådan. Det siger jo E. Det glemte jeg. Så vi sætter 2 chests, og så sætter vi en craft. Det kunne jeg ikke finde at sige. Crafting table og en furnace. Sådan der. Så er den ene celle faktisk lavet. I må lige sige, hvis det bliver for meget. Skal der faktisk også laves sådan en der. Men der tror jeg bare for en af mine venner til at copy-paste dem. Altså selve cellerne, så... Men til gengæld så kan vi faktisk gøre den her gang lidt længere faktisk. Det... Jeg synes den er lidt for kort, så der er kun, hvor mange celler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 celler kun. Så jeg tror, vi skal lave sådan, hvor gangen slutter hernede, eller sådan noget. Her, og så går den en vej, og så den anden vej.